Velkommen til Spejderlejr 2009. Få dig et spejderliv. Jeg vil helt vildt gerne vise dig vores legeplads. Vil du med? Legeplads, den søger ud. Ja, fordi... Prøv lige at se. Undskyld, den kommer lige igen. Prøv at se her. Hej. Nu skal I velkommen til min crib. Lad os gå ud og komme ind for. Er du klar? Jeg hedder Markus, og jeg er 12 år gammel og kommer fra Nærum Trop. Nu vil jeg give jer en rundtur. Og jeg er ikke spejder, jeg er stadigvæk tumling. Jeg er kommet med på sned. Hej. Nu skal vi ind i Vejlefjord 8 Trop. Og så vil Michael vil gerne lige sige noget om Vejlefjord 8. Hej og velkommen til Aalborg! Aalborg! Den fedeste trop på hele spejderlejren. Og jeg kan se en masse mennesker her, der er enige. Hej. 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 Ja. Hej. Vi siger velkommen til Aarhus Trop. Og nu skal jeg lige vise jer vores trop. Og det første vi møder her i Aarhus Trop, det er vores skjolde. Og det er jo logoet, som er fundet på en gammel runesten i Aarhus-området. Det har vi selvfølgelig med her på troppen. Og så har vi vores tropskib, som præsenterer vores indgang her. Hej. Vi skal ind i Vejlefjord 8 Trop nu, og så vil Michael gerne lige introducere vores indgangsportal. Ja, det her op, I ser VHS 8, det er vores indgangsportal. Er den ikke flot? Det er mig, der har lavet den. Og så vil vi så gå videre ind og vise jer bålpladsen. Det er der, hvor vi sidder og hygger om aftenen. Og vi starter med at gå ned til bålstedet, som er blevet forhøjet, så det giver ekstra god varme, når man sidder og hygger sig om aftenen. Det er her, og så har vi Jens Mortens lamper, som er over det hele. Og det her, det er sådan noget ekstra fint noget at sidde på. Meget finere end alle de andres. Det er helt sikkert det bedste. Herinde til højre, der har vi staben. Og så kan vi jo så smukt efterligne den der vores lejrs temasang Staben. Hvad laver de? Fordi hele det her er også stabens. Men de har kun bygget på højre side af en eller anden grund. Så ved siden af staben, der har vi Roskilde Trop, som gemmer sig helt nede i bunden der. Og nu går vi så over mod der, hvor alle spejderne sidder og hygger sig. Og vi kan se, at der allerede er nogen. Og de hygger sig rigtigt. Vil I smile til kameraet? Ja, nu har de smilet til kameraet. Så går vi videre. Herover har vi vores sofa med præsending over. Der sidder nogen og kigger. Så har vi også vores bål her, som er lavet af træ og jord og træ. Og så kommer Aalborg Trop, som bare er faktisk en rigtig god trop, for der kommer jeg også. Der bor jeg selv. Det er rigtig hyggeligt. Det var Aalborg. Og lige ved siden af Aalborg Trop, der har vi Aarhusianerne, som også hygger sig helt vildt meget. Og herinde har vi så, hvor vi får røgforgiftning hver eneste dag i dag. Og det er ret hyggeligt, når der kommer en masse på besøg, og så kommer og får pandekager eller popcorn sammen med os. Og her har vi så spisestedet, hvor vi hænger ud. Vores lille spillehjørne hernede for enden. Spiller lidt poker en gang imellem, og ja, vi ved hvem der vinder. Så går vi lige så hen over til vores spisestue, eller hvad man kan kalde det. Og ja, den ser lidt ud som den plejer, med en ø i midten og 2 borde. Men så har vi lavet dette smarte bar-ting over i enden, hvor vi kan se, at vi har en flok gamblere, der sidder og... Ja, de spiller ikke om penge lige nu, men de har spillet striprøv over i teltet før. Ja. Så har vi vores utrolig gode komfur her, som har været med på alle spejderlejre, så vidt jeg kan huske tilbage. Og der er nok nogen, der vil sige, at den her, den er måske sådan lidt uspejderagtig.
Men så hvis man så tænker på, at de andre bruger gasbusser, den her den er man faktisk op i, så vil jeg nok ikke sige det sådan. Så vil nok at den her, der er spejderagtig, og de andre, der ligesom er lidt... Ja. Herovre har vi Ribe. De er nogle spøjser nogen her. De har et spisebord her, og så har de lavet en stor liggesofa. Og den kan jeg hilse at sige, den sover Kim på hver evig eneste dag. Så til venstre, der har vi, hvor vi har morgenandagter. Og til højre, der får vi Svanevej-trop, også som vi kalder SAS. Hvis nok Svanevej Adventist-spejderne. Så kommer Vejlefjord. Ja, her sidder vi så, når det ikke er helt så godt vejr. Og der er så nogen, der skal vide, hvor meget mad vi har lige nu. Og herinde sover min storesøster og min mor, som så er spejderledere. Og det her, det er så soveområderne. Drenge-pigeteltet, og så voksenteltet. Og så resten, det er bare til pynt. Og så har vi lige en tipi dernede. Den er Torben og Per meget stolt af. Det skal du huske at sige. Torben og Per, det er et super flot arbejde, de gør med den tipi. Herinde til højre, der har vi Faxetrap, som råber et eller andet, jeg ikke helt kan høre, hvad er. Så kommer vi til Nærumtrap, som pynter deres indgangsportal med her lægger vi hånd på sagen og får dig et spejderliv. Hvor er det kedeligt, står der også. Så det er jo, det må vi jo høre, hvad de mener om det. Ja. Og så skal vi lige hurtigt herned. Haha, der var du. Ja. Det er vores, ja, det er en hemmelighed, men det er et tørrestativ. Tørrestativ, det kan både tørre og det kan også slynge. Og det foregår sådan her. Så kan vi slynge tøjet. Og det er en rigtig dejlig ting, når det nu har været rigtig dejligt regnvejr, som det nu har været her på lejren også. Lige herovre, der har vi vores madtelt, som er Lenes gamle villatelt. Og herinde, der har vi lavet den sejeste køkkenkonstruktion med hylder. Masser af hylder, for så bliver madmor glad. Så her ved siden af, der har vi Randers-uld, så vi kalder dem randuld, hvis du skulle være i tvivl. Det var vist nok. Så ved siden af igen, der har vi også 8 med en masse mennesker i, som også hygger sig og snakker. Og så til sidst i rosinen i pølseenden, der har vi Vendelbo-trop, som vandt patruljedysten af en eller anden grund, og det skal de jo så have lov til. De vandt med 35 point, tror jeg det var. Og dengang vi lå nede i Biscayen, og kokken kom farerne. Og han siger en masse. Ham skal I bare ignorere. Ordentlig stak pandekager. Godt nok. Tjek. Her har vi så vores her i troppen. skide en smide ud. Nå. Det her det er så vores vanddunk, og herhen er det fine medtaget petroleums. Hellere skide ud, end at smide ud. Ikke også? Og så på åben kamera. Benjamin. Her har vi pigernes stald. Total det nyeste crib er det hele. Og piger, sig lige hej. Hej. Og her bor alle gangsterne. Og her, der går vi bare amok med poker og hygge og alt muligt. Totalt cool. Herover har vi vores spisebord, hvor vi har 4 forskellige bænke. Vi har en luksusbænk herover, hvor de seje sidder. Så har vi en luksusbænk herover, hvor de næste seje sidder. Så har vi herover en bænk. Ja. Og herover har vi også en god bænk, hvor man også kan sidde rigtig godt. Og jamen, vi har så valgt at bruge de her overs fedtfølge i stedet for at grave os egen. Og lige her under vaskebordet, der har vi vores helt egen hjemmelavede køleskab. Her har vi så madteltet, og det her vi har
gryder og gafler og alt det der. Har varmt. Og så er der en eller anden, der har sat musik til på den her mobil. Det tror jeg lige, jeg holder pause på. Jamen, det var alt for nu her fra Aarhus Trop. Tak skal I have. Det var sådan set det hele, vi havde i Vennelbo Trop. Det var Spejderlejr 2009, vores lejrplads. Det har bare været så hyggelig lejr.